Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der vil jeg gerne filme min dag, og det her det er også en vlog, som jeg har filmet, inden jeg tog ud at rejse, bare så jeg ikke lige bliver forvirret. I dag der er det onsdag den 7. juni 2023. Hvis det er lidt fucked up, at det er allerede 2023. Jeg kan huske, at jeg gik i folkeskole, og det var sådan noget 2012 og 2013. By the way, fuck, det var virkelig legendariske år. Så var man sådan der, oh my god, tænk, at der en dag kommer til noget, der hedder 2020, altså 2020. Og nu er vi bare i 2023. Men i dag er det en dejlig, dejlig sommerdag. Jeg har ikke så mange planer, udover at jeg skal til et event. Og jeg skal til et event her klokken 15. Jeg vågnede vitterligt klokken lidt i 10, hvilket vil sige, at jeg har sovet 10 timer. Jeg ved ikke, om jeg har haft brug for det, eller whatever. Men det er jo godt at sove, kan man sige. Så jeg har ligget lidt i min seng og sådan noget der, så nu er klokken faktisk lidt i 11. Og jeg tænker, at vi skal stå op, så vi kan finde ud af dagen, og så vi kan få noget morgenmad. Hver gang jeg får veninder på besøg og sådan noget, så siger de altid til mig, at sådan, Louise, der er altid så flot hjemme hos dig. Og det er fordi, jeg har bare sådan nogle regler med mig selv. Jeg er sådan ret et ordensmenneske. Jeg kan bare bedst fungere, når der sådan er ryddet op, og der er rart. Så fungerer jeg også selv bedst som person. Så hver gang jeg vågner, er mit køkken altid helt clean. Og så har jeg sat en vask over. Så det er helt rent, det der står herinde. Det er bare sådan noget, der er med til at gøre mit liv lidt nemmere og lidt bedre. Jeg går aldrig i seng med et køkken, der ikke er ryddet op eller sådan noget. Det er vildt, hvor træt jeg er, fordi jeg har den der tanke med, at okay, det kan godt være, man ikke orker at gøre det rent om aftenen, men man orker det virkelig heller ikke, hvis ikke mindre om morgenen dagen efter. Jeg har lyst til at sætte noget musik på. Jeg har sådan en Sonos højtaler deroppe. Virkelig genialt. Så ja, jeg har lavet sådan en playlist, der hedder Happy Saturday Morning, som bare er med sådan nogle rigtig gode sange, hvor man er sådan, det er ikke festsange, men det er heller ikke sådan nogle sad songs, forstår I? Det er bare sådan nogle, man kan gå og høre om morgenen. Men i dag står morgenmaden på noget æg, noget brød med noget ost og nogle baked beans. Det har jeg vist her før, men det synes jeg bare smager godt. Jeg havde egentlig også sagt til mig selv, at jeg skulle ud og løbe i dag, men nu stod jeg bare sådan lidt for sent op, synes jeg, men det kan godt være, at jeg gør det alligevel. Det er bare blevet sygt varmt udenfor, men så er det jo. Jeg skal i hvert fald først lige have noget mad. Så er der breakfast. Varmt. Klokken den er nu 11.30, og jeg har besluttet mig for, at jeg tager ud og løber i dag. Jeg plejer altid at løbe sådan 9.30, så føler jeg ikke, der er lige så mange mennesker, og jeg tror, at altså, det er virkelig godt vejr, så jeg tror virkelig, der er mange mennesker rundt om søerne, der hvor jeg gerne vil løbe. Men sådan er det. Og jeg har sådan en dejlig nyvasket hår, så det er sådan helt nederen at skulle gå ud og løbe, føler jeg, fordi man ved bare, at man bliver svedig. Når jeg har tænkt over, hvad gør folk, der dyrker sådan motion hver dag, så de begynder at svede hver dag. Jeg synes, det er mega svært med sådan noget hårvask, og sådan noget med at gå bad og sådan noget. Hvordan får de det til at gå op? Jeg har været så øm. Altså seriøst øm, fordi jeg startede på sådan noget hjemmetræning. Og jeg siger, wow, hvor er øm. Jeg er stadig øm sådan i inderlårene. Det er jo for sygt, hvordan man stadig kan være øm efter 5 dage. Jeg vil også sygt gerne finde ud af en lejlighedstur, fordi at min lejlighed er egentlig sådan helt færdig. Der sker lige nogle ting, fordi min kæreste flytter jo ind sammen med mig. Så han skal jo også have et tøjskab og sådan, du ved, sådan nogle der ting. Den her video, den er faktisk også i samarbejde med Desenio, og det er også fordi, at jeg har en rabatkode til jer. Der er nemlig rigtig mange, der spørger mig, hvor mine plakater er fra, og de er stort set alle sammen fra Desenio. Jeg kan lige vise jer dem, men jeg skal bare lige have skyllet mit ansigt og putte noget solcreme i. Og jeg bruger en solcreme fra Rituals. De laver også sindssygt gode sådan solcremesprodukter og sådan noget der. Det er virkelig dejligt. Det er faktisk også dem, jeg skal se event med her senere i dag. Ej, jeg glæder mig virkelig også til, at jeg skal ud og rejse. Jeg er jo ude at rejse, den her video den er oppe, men sådan, fuck, det kommer bare til at blive så godt. Og så skal man også lige have børstet bisserne. Men i hvert fald i forhold til Desenio, så har jeg jo som sagt også en rabatkode til jer den her gang. Og med min rabatkode Louise, så kan jeg altså spare 45% på alle plakater og 10% på alle rammer. Det kan I fra den 24. juli, hvor den her video kommer op, helt til og med den 31. juli. Det vil også stå nede i beskrivelsesboksen. Det skal bare lige siges, at min rabatkode ikke gælder på personlige plakater og designplakater. Men alt andet, som I kan se her om i baggrunden, så har jeg lavet sådan en flot billedvæg. Jeg synes virkelig, at Desenio har fået nogle så flotte plakater sådan gennem tiden. I starten var det meget sådan billeder af en fjer eller billeder af en monstereplante. Det har de også stadigvæk, men de har bare virkelig fået nogle fede sådan abstrakte plakater og kunstplakater. Og deres rammer er altså helt geniale. De har nogle forskellige rammemål derinde, man kan købe. Og jeg har altså, hver gang jeg også har skulle bruge en ramme til et eller andet, så har jeg købt det på Desenio. Alle mine forældre. Og ja, jeg siger alle, for jeg har også papforældre. Det der, når man er skilsmissebarn. Jeg var hjemme hos min mor forleden, hvor jeg kiggede lidt på den plakat, hun havde hængende op på væggen og var sådan, er det egentlig ikke en ramme for Desenio, du har brugt? Og så var sådan, jo, den havde været inde at købe, fordi de bare laver så gode rammer. Det der er med deres rammer, er nemlig, at det er med sådan noget plexi
plast, tror jeg. Det er i hvert fald ikke glas, men det kan man overhovedet ikke fornemme at se, og det er bare, det er virkelig godt, fordi at man, jamen det er bare, det er genialt. Så mine forældre blandt andet har også været virkelig glade for Desenio i forhold til deres rammer, og min rabatkode giver jo også 10% på rammer, skal man lige tænke på. Jeg kan lige hurtigt vise jer, hvilke Desenio-plakater jeg har oppe at hænge, bare så jeg måske kan få lidt inspiration, hvis det er det, I mangler. Jeg har som sagt min flotte billedvæg herinde i min spisestue. Jeg synes bare, den ser så flot ud her omme bag på væggen. Og alle de her plakater har jeg egentlig bare fundet ved sådan at browse lidt rundt inde hos Desenio. Desenio finder også ret hurtigt ud af, hvilke plakater du godt kan lide, og så bliver der de rigtige anbefalet til dig. Derudover så har jeg sådan en plakat herinde i min stue, som jeg også bare virkelig synes er pæn. Og som I kan se, så har jeg sådan forskellige rammer. Det her, det er sådan mørkt egetræ. Dem har jeg også hængende herovre. Det er i hvert fald en virkelig pæn ramme, det her. Og herinde, der har jeg både det her lyse egetræ, og så bare helt hvide, normale rammer. Og I skal faktisk også lige se ind i mit køkken, for der har jeg også fået hængt to plakater op. Og det er de her to plakater. Jeg synes, det er så pænt. Vi har både den her plakat, der er sådan lidt retro med det her paella. Og så den her vandmalingsplakat med de her citroner, som jeg også bare synes er mega cute. Og her har jeg valgt rammen bare helt sort, fordi det passer mest ind i det her rum, hvor jeg har de her sorte ting. Det synes jeg i hvert fald er mega pænt ude i køkkenet. Og faktisk her inde i mit vaskerum, der har jeg også den her. Den er seriøst genial. De har også nogle her sjove plakater derinde. Det her, det er sådan en laundry guide. Så ja, den tænkte jeg skulle have her inde i mit vaskerum, så kan jeg i hvert fald altid lige se, hvad de forskellige ikoner de betyder. Da Katrina var forbi mig her i forgårs, hvor vi lavede noget aftensmad sammen, så spurgte hun mig også, hvor den her plakat var fra, fordi den var mega pæn. Og der sagde jeg, at den var fra Desenio, og så var hun bare sådan, what? Laver de også sådan nogle plakater? Og det gør de nemlig. De har virkelig fået mange fede plakater. Hvis du mangler noget inspiration, kan du også altså bare gå ind på deres hjemmeside og surfe lidt rundt. Jeg kan se, at de har en ny sommerkollektion her, Tropical Breeze. Ej, det er også nogle flotte plakater. Prøv at se den her. Den er da mega cute. Så kan man også se, hvilke størrelser de har af plakaterne. Jeg liker den lige. Så gemmer man den nemlig. Det er også det, jeg har gjort, når jeg skulle lave min billedramme. Så alle de plakater, som jeg synes var pæne, dem gik jeg ind og likede, og så til sidst så sammensatte jeg så. Hvis jeg for eksempel godt kunne tænke mig at købe den her i en 50x70, så kommer det også direkte op med, at man bare kan tilføje en ramme til, der passer, hvilket er mega genialt. Så de har både sort, hvid og guld, og så i de her forskellige farvede træ. Både det her normalt træfarve, det her lidt røde og det helt hvide. Så det er jo lidt bare sådan til hvilken stil man selv har. Under plakater er der også bare til hver en smag. Ej, hvor sjovt. Det her, det er faktisk nogle plakater, jeg har heromme på min billedvæg. Kan I genkende nogle af dem? Men ja, der er i hvert fald både noget mere simpelt, og der er noget med mere farver, og der er noget, der er malet, noget, der er billeder, og sådan, ja. Det skal også lige sige, at man kan få lavet sin egen billedvæg derinde, så det er også et mega godt værktøj til sådan ligesom at få visualiseret, hvordan det ser pænt ud. Det kan man simpelthen bare heroppe, og der trykker man bare på det her billedvægsværktøj. Så kan man skabe den perfekte billedvæg, og ja, så kan man ligesom sådan vælge baggrund, og så kan man vælge en billedvæg herover. Men det er også bare for at få en visualisering af, hvilke plakater, der passer godt sammen. Så det var også lige et tip. Så hvis du godt kunne tænke dig noget nyt liv op på dine vægge, så kan jeg helt klart anbefale Desenio. De har sådan et stort udvalg, og jeg synes virkelig, det er nogle fede ting, man kan få hængt op på væggen. Men også hvis du for eksempel mangler en ramme til et eller andet, du selv har, så kan jeg også virkelig anbefale Desenios rammer. De er så gode. Og så skal I også huske, at jeg har den her rabatkode Louise. Den giver som sagt hele 45% rabat på plakater, og så også de her 10% på rammer. Det skal bare lige siges, at rabatkoden ikke gælder på det, der hedder lærredsbilleder eller personlige plakater. Men alt andet gælder den på, og den er gyldig helt til og med den 31. juli. Men det hele kommer også til at stå nede i beskrivelseboksen. Det vil jeg bare lige dele med jer, men jeg tror faktisk, at jeg vil hoppe i løbetøjet nu. Nu er det tid til løbeturen. 5,5 km. Jeg har fundet sådan en rute, der er 5,5 km. Den er hård, men jeg kan godt klare den. Jeg løb faktisk også 2 km i går til håndboldtræning som sådan en opvarmning, og så løb jeg selvfølgelig også undervejs. Jeg tager bare lige noget sugecreme på, fordi at solen er ret skarp i dag. Den er så god. Den er også fra Rituals, og den dufter sygt som en drøm. Og så elsker jeg, når sugecreme er sådan mega nemt at smøre ud. Altså, det er det bedste. Ready, Eddie. Løbeoutfit klar. Så er jeg ready. Jeg tror, det kan skætte på i dag, fordi at jeg synes, det ser sejt ud, og så får jeg ikke sol i øjnene. Det er lidt irriterende at gå og løbe sådan her. Så ja. Klokken er blevet 13, og jeg er nu kommet hjem. Ah, det er så varmt udenfor, sådan da jeg var færdig. Ej, det var faktisk virkelig ulækkert. Når jeg er færdig med at løbe, så sætter jeg mig altid sådan lige på mit trappetrin op til min opgang, fordi jeg bare lige sådan, det er rart, at der er sol og sådan. Man sidder bare lige og slapper lidt af, inden man kommer op helt svedig. Og så stank der bare af sådan, altså sådan varm opkast, og jeg var sådan, fuck, der lugter.
Så kigger jeg bare ned, så er det fordi, der, er sådan, der var nogen, der har kastet op. Men det lignede ligesom, at det var på en eller anden måde prøvet at skylle væk, eller det var blevet fordampet af solen, eller et eller andet. Det var fucking ulækkert. Så satte jeg mig hen ved opgangen ved siden af min, men man kunne stadig lugte, og jeg var sådan, føj. Og så kom postmanden lige pludselig, og så tænkte jeg, det er nok en pakke til mig. Det var det så. Så var jeg nødt til at gå op, fordi han skulle lige se, at det var mig. Jeg skulle sådan låse mig ind og sådan noget, så han vidste, det var mig, og jeg ikke bare var en eller anden ude på gaden, der sagde, det er min pakke. Jeg er sådan helt våd her. Jeg elsker sådan at svede meget, for så føler man virkelig, at man har gjort noget. Hvad skal du klippe? Jeg skal lave et vlogging-klip. Du har jeg været i bad. Skjold! Ja! Stop! Luk! Er lige skåret noget æble? Hvad? Det er bare arbejdsmusik. Arbejdsmusik, ja. Er lige skåret noget æble? Hvis jeg nogle dage er allergisk over for æbler, andre dage er ikke. Det passer ikke. Det er rigtigt. Nej. Åh, det smager godt, det her. Og jeg facetimer lige med min kæreste, så vi nok ikke var i tvivl om. Vi er i gang med at planlægge vores rejse. Klokken den er blevet 2:30, og jeg har lige siddet og lagt lidt makeup. Det her, det synes min yndlingslipgloss, det er fra Fenty Beauty, og den er i farven Fenty Glow. Den er så flot, og så dufter den seriøst, det er sådan vanilje, den dufter mega godt. Så det sidste, jeg mangler nu, det er mascara. Og i dag tager jeg den her fra Lancôme Hypnose. Jeg skal hen til det der Rituals event her om en halv time. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor det helt præcis er. Så tror jeg bare, jeg cykler derhen. Okay. Sådan. Hvad skulle du? Bor du på hostel? Jeg har bare været nummer. Så du snart til her. Ja, jeg skal lige have fyndtøjet mit hår, og så skal jeg faktisk cykle. Okay. Nå, det er desværre. Det er desværre. Det er desværre. Ah, ja. Jeg har lige fået lagt min makeup, og nu skal jeg faktisk bare lige fynde mit hår og sådan lige lave mit hår. Jeg vender lige tilbage, når jeg har lavet mit hår. Så er jeg hoppet i tøjet. Jeg synes selv, det her er mega pænt tøj. Nogle shorts fra Naked og en bluse fra Naked. Og så bare nogle sneakers fra Nike. Og min vintage Gucci-taske. Og nogle seje briller. De her, de er fra... Hvor er det nu? Det her. Så nu vil jeg egentlig bare hoppe ned på min cykel. Gæt hvem der lige er kommet. Angelito. Mød. Er det første gang vi sådan Når man bare møder hinanden på andre? Ja. Det er ikke så tit vi gør det faktisk. Det er altid mega sjovt at møde sin random. Når man er lidt en gang, ikke bare venner, men bedste venner, ved det lidt ægte. Det smager det, man. Det smager fucking godt. Hej. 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 Og velkommen, og tak fordi I... Jamen til dem, der ikke har mødt mig før, så er det mig, der er Sandra på Pullen. Ej, det så fucking godt. Jeg er rigtig sødt. Starter med sådan en med aloe vera i, så er der en dag i solen, og så... Det er bare en lille bar, som den giver en masse fugt. Jeg er kommet ind for event nu, og se lige en gang. Jeg spiller altid. Det er jordbærsaft, fordi der er jordbær. Så ja, jeg er rundt med en rød plet på patten, men sådan er det. Nogle gange så får man jo nogle goodie bags. Jeg har både noget fra Amara og noget fra Rituals, der hvor jeg lige har været, og noget fra Bobby Brown. Et event, jeg også var til her forleden. Så jeg tænker, det kunne være ret sjovt lige at unboxe nogle af de ting. Så kan I lige sådan se, hvad man egentlig modtager nogle gange. Og her skal jeg selvfølgelig lige sige reklamegave. Ej, det er pænt lys her. Okay, så hvis vi lige starter med Rituals, der hvor jeg lige har været. Jeg fik sådan en her pose, og ned i den er der sådan en her. Så har jeg modtaget et badehåndklæde. Ej, jeg elsker Rituals badehåndklæder. Så har jeg lige fået sådan et tak, fordi du deltog. Så jeg har modtaget en bog. Ja, er det bare sådan en notesbog, du tror, det er? En bog, hvor der står nogle forskellige ting. Så har jeg også modtaget en vifte. Dejligt, når der er varm i metro eller sådan noget. Jeg har modtaget deres Shimmering Body Oil. Den her, den er så lækker. Bedste solcreme. Altså, wow. Den dufter så godt. Det var også den, jeg så på tidligere i dag. Det her, det er en shower gel, og så kommer den ud som sådan noget foam. Det er mega lækkert. Så jeg har modtaget en Hair and Body Mist. Den dufter godt. Og til sidst, så har jeg modtaget deres Body Lotion Mousse, som også kommer ud som sådan en mousse. Så det er det, jeg modtog fra Rituals i dag, fra Bobby Brown og La Mer. Jeg har modtaget sådan en her, sådan en ægte morgenkåbe. Ej, og den er så blød. Wow, ej, hvor lækkert. Jeg modtog faktisk også den her Vitamin Enrich Face Base. Den er inde i min makeup. Jeg har allerede begyndt at bruge den, fordi
Wow. Og så har jeg bare fået en masse papir på, hvad de forskellige produkter gør og sådan noget. Så har jeg også modtaget, det er den samme bare til øjnene. Ej, gud hvor lækkert. Jeg synes virkelig, Bobbi Browns produkter er sådan eksklusive. Den lufter godt. Så har jeg også modtaget den her creme fra La Mer. Den er bare ikke lige i, fordi som sagt, jeg har allerede begyndt at bruge den. Og til sidst, The Eye Concentrate. Jeg er ret sikker på, at det er en øjenkring, og så bruger man den her til under øjnene. Det glæder mig til at prøve. Det var, hvad jeg havde fået af Bobbi Brown og La Mer. Og af Amara. Jeg har fået en te, og jeg har også fået en økologisk aloe vera. Det er jeg glad for. Klokken den er blevet lidt over 7, og jeg har arbejdet en hel del, og nu har jeg sagt til mig selv, nu har jeg fri. Jeg har lige været i gang med at samle alle mine sådan HelloFresh-opskrifter i den her bog, som jeg har fået af min popfar. Han var så sød at komme med både sådan en hullemaskine og sådan en, som jeg kunne samle dem i. Det var nogle lækre ting, man kan få derfra. Så tænker jeg bare, man kan samle dem, så man jo også kunne lave dem, selvom man ikke lige forstår I. Det forstår I nok godt. I går, der lavede jeg også HelloFresh til aftensmad, så jeg har lige lavet en portion her. Det var med noget sprød kylling og nogle kartofler og noget salat, og så har jeg lige lavet en aioli her til mig selv, så jeg kan dyppe. Mega smart, jeg varmede det faktisk bare i min airfryer. Så nu er det så godt, som da jeg lavede det i går. Så nu forkæler jeg mig lige selv ved at holde fri og spise noget aftensmad herinde ved sofaen. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad jeg skal se, men der er nok noget spændende sjovt. Der er lige kommet et nyt afsnit Bachelorette ud, så det tror jeg faktisk, jeg sætter på. Da-dam. Det er altså ret spændende det her, synes jeg. Så det vil jeg lige få set og få spist min mad. Bon appetit. Klokken den er blevet 10:30, og jeg skal så småt til at i seng, fordi jeg skal op tidligt i morgen og holde sådan et lille møde med min kæreste, fordi vi skal booke nogle flybilletter sammen. Og der er jo tidsforskel og så videre, så sådan er det. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har fulgt med. Husk, at jeg har den her rabatkode til Desenio. Det hele kommer også til at stå ned i beskrivelseboksen. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv sommer. Fordi jeg er bare så glad for, at det er sommer. Ej, det gør mig bare glad. Så tusind tak, fordi du har set med. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej!